Hallo så fucking så velkommen til den her video. Det er lang tid siden jeg sidst har lavet en video, så det bliver mega fedt det her. Fordi i dag, så er der jo PokéCon og Nordic Card Show 2023. Jeg glæder mig helt åndssvagt meget. Jeg var derude i går og hjælpe lidt til med at stille nogle ting op. Det var mega sjovt, mega hyggeligt. Og jeg glæder mig helt vildt til at komme ud i dag og snakke med nogle mennesker. Bruge nogle penge, købe nogle kort, kigge på nogle kort og bare have en mega fed dag. Gengar er også totalt klar. Han får dog lov at blive hjemme i dagens anledning. Men jeg har simpelthen købt en trøje. DK-trøjen simpelthen, og jeg håber, at du har set mig derude til PokéCon. Det er jo afholdt, når du ser den her video, men jeg håber, du så mig derude, kom over og sagde hej, og fik en lille sludder. Det er i hvert fald noget af det, jeg synes er mega hyggeligt ved at være til de her events. Det er at få snakket med nogle mega seje mennesker. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal se at komme afsted til Hafnia-hallen, til PokéCon og Nordic Card Show. YouTuber! Er det ikke, hvad jeg lige har købt? Nej, tror jeg ikke.
Hvis du gerne vil vinde den her trøje, så skal du hoppe ned på topstanden nu og deltage i lodtrækningen. Det koster 50 kroner at være med i raffle, hvor man også kan vinde mange andre fede præmier, blandt andet Champions League fodbold, masser af fede bokse fra Tops. Så hop ned på Tops nu og vær med i lodtrækningen. Det er nyere noget, jeg vil ikke lige sådan. Nej, det er du ikke lige inde i. Noget for mig. Nej, den er mærkelig. Tror jeg har. Så mangler den noget. Den mangler den. Det er japanske kort, det her. Det samler du ikke på, gør du det? Nej, det er ikke sådan rigtigt. Så skal det være de forbudte. Her er der lidt, her er der engelsk, ikke? Når så den der... Det charmer jeg. Ja. Nogen, der byder 500 kroner for de 3 guldkort, Charizard, Togepi og Jigglypuff. 500 første gang. Rigtig pæn stand. Der er ikke nogen kort i, men mappen er flot. Hører jeg 50 kroner? Yes. 100 kroner? Ja. 150? Yes. 200? De der Disney-kort, de er mega cute. Det er mega fedt, det kunne jeg også godt samle på. Men jeg er jo samle på det hele.